Hej, her kan du høre om seksualitet og om hvordan mindfulness kan findes og bruges her. I denne her verden, som vi lever i nu, er der meget fokus på sex. Man ser det overalt, og til tider kan det blive lidt for meget. Og man oplever tit unge mennesker, der tror, at alt skal være grænseoverskridende, fordi de ser det på nettet og regner med, at sådan skal det være. Men efterhånden lærer de, at sådan er det ikke i virkeligheden. Hvis man har levet i fast parforhold i mange år, så kan det jo godt være, at man kører lidt fast i de rutiner, der efterhånden opstår, og gerne vil ud af de rutiner. Jamen så er det, man kan da inddrage mindfulness til sit soveværelse, eller steder, man synes, der passer til dette. Man kan jo give sin partner en rar oplevelse med et varmt karbad med efterfølgende massage. Ved hjælp af mindfulness kan du styrke den seksualitet, der er mellem dig og din partner, for sex mellem den, man elsker, er noget af det smukkeste, som findes. Hvis du vil vide mere, kan du læse mere her på siden af. Hej.